Hej. Og velkommen til den her video. Ja. Så, ja. Den nye kanals ordentlige og første video. Nå, Jeg er glad. ja. Vi laver først face reveal på mig. 30 subs. Og jeg håber ikke, at der er nogen af jer derude, som der kan genkende ham på hans stemme. Så finder jeg ud af, hvor I bor. Ja. Og så mange kender jeg alligevel heller ikke min stemme. Kun vores venner. Ja, kun vores venner og folk på skolen. Ja. Ja. Well. Hey, vent lige. Nej, Hvorfor? det er aldrig ja til det her. Kan du så slukke? Kom hen. Hallo? Ligesom jeg tror altså ikke, folk kan huske vores stemmer. Jeg ved min Hvad så? stemme så meget. Lige lidt æderkopspind. Det røg ikke i dit hår. Jeg har dit kamera. Jeg har dit kamera. Nå, men ja. Ligesom, ja. I må egentlig godt lige få et hurtigt sneak peek af min krop. Ja, og en skygge. Ja, det er min skygge. Tager vi lige kamera. Og vi prøver lige at lave en sneak peek. Ah. Nå. Så der skal klippes ud af videoen. Ja. Men ja. Ej, jeg tænker ikke, at de skal se dit hoved. Nej. Men ja. Det var egentlig sådan det. De så lige skal. Vi ses igen i næste video.